Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Forager. Vi fortsætter, hvor vi kom til sidste gang. Så jeg står her i et eller andet sted i en busk, tror jeg. Træ. Mums. Lad os se. Det er et par dage siden, jeg har været inde i spillet. Så jeg skal lige se, hvad jeg har. Hvad vi er i gang med. My inventory is full. Nå ja. Hvordan er det nu? Vi mangler... Hvad er det her? Topaz. Jeg ved ikke, om vi kan sælge dem på et tidspunkt. Sælge. Spise noget mad. Kan vi... den laggede lige. Det var lidt weird. Kan vi... Vi har ikke nogen... Dem der... Kan vi craft all? Der var kun én, vi kunne craft. Og den her... Thread, det mangler vi stadigvæk. Og leather mangler vi stadigvæk. Og her... Okay. Så vi har nogle ting her. Lad os se, der var nogen... Jeg så nogen, der foreslog, at det kan være, man skulle ødelægge dem her i samme rækkefølge. Altså de her små svampe her i samme rækkefølge, som farven på regnbuen. Så rød, orange... mørk, orange, orange, grøn, blå. Så det ved jeg ikke, om det er det, vi skal. Det kan være, vi lige skal prøve at lave noget plads over. Se, om vi kan regne det her ud. Ja, der er mange, der spiller det her spil her. Jeg har set mange, der streamer det, og... Det er blevet et hit, fordi det er sjovt, og det er det også. Men jeg har faktisk forsøgt at undgå at se, også når min kone hun spiller det, hvilket hun stadigvæk gør. Så jeg har forsøgt at lade være med at se, hvad folk de laver og sådan noget. Nu er det nat. Det er ikke så godt. Så kan vi ikke se noget. Lad os prøve at se. Steel. Kan vi lave steel? Jeg ved ikke, om vi skal bruge det sådan noget. Nu kan vi prøve. Fik vi noget iron? Hvad er det, vi mangler? Vi mangler kul, faktisk. Så vi skal lave en masse træ om til kul. Det kan vi godt gøre. Okay. Så vi laver bare kul, og så laver vi det hele. Det er alt vores træ. Sådan. Så kan vi samle det der guld op derovre. Hvad laver den her? Den spytter stil ud. Hvad samler jeg lige op? Jeg samler lige dem her op. Hvad er det der op? Okay. Og vi har fundet en fisk. Jeg skal spise noget mad. Det er den der knap. Energy 18. Det kan være, vi kan bruge det her til noget andet på et tidspunkt. Det ved jeg faktisk ikke. Ja, lad os tage den der ud. Så det kan være seaweed. Okay. Mange penge har vi. 116. Vi skal også samle det her. Det der er derinde, hvor vi klædt om. Har vi noget heroppe? Hvad er det her? Det er bare en sten, tror jeg. Yes. Okay. Jeg ved ikke, hvordan vi får den der bonehakke endnu. Den skal vi have fat i. Og der er andre ting også. Hvis nu I ved, hvad det er, jeg skal, så må I godt komme med små hints, men I skal ikke give mig løsningerne. Så I kan for eksempel sige, prøv at arbejde på sådan og sådan, og så kan det være, at jeg finder ud af det. Vi kan også måske gå herover. Og så kan vi give tingene her. Hvad vil de have? De vil have... Hvad er dem her? Det vil de ikke. De vil have æg. Så kan vi tømme vores inventory for det. Det der skal vi ikke bruge. Wheat har vi ikke. Vi har heller ikke nogen af de her andre ting. Okay. Hvad har vi herovre? Foraging. Den vil gerne have dem her. Nu giver jeg dem bare for at gøre noget plads i mit inventory. Kan jeg give dem alle sammen? Move all. Se, jeg synes der er lidt synd. Hernede der står E for move one. Men move all, det ved jeg så ikke hvad. Er det at holde den der nede måske? Det ved jeg ikke. Vi har også nogle blomster. Og jeg kan bare holde knappen nede. Okay. Brick. Hvad er det der? Jeg ved ikke, hvad det her det er. Hvad er det her? Leather? Nå, det skulle vi nok bruge. Okay, men nu har vi fået lavet noget plads i mit inventory. Det er ikke sikkert, at det var en god ting, men sket er sket, og vi må leve med vores beslutninger. Sådan er livet også. Okay, lad os lige komme forbi her. Sten. Joink. Og kul. Vi skal altid bruge kul. Til at smelte alle tingene hele tiden. Og det er jo de her. Nu kan jeg ikke rigtig se, hvad farve de er. Så jeg tror lige, vi fjerner dem alle sammen. Og så kommer de tilbage igen, nemlig. Sådan. Ja, så kommer de tilbage igen. Godt, så venter vi til det bliver lyst, så vi kan se farverne. Fordi det er ikke så nemt her i mørket. Og så vil jeg godt tænke mig noget mere fiber. Der er noget træ heroppe. Er der spawnet noget fiber nogle steder? Det er der ikke. Jeg kan lave det ledeste rullefald her. Jeg ved ikke engang, om det bruger mere energi. Der er kun blomster og sådan noget herovre. Hvad er det her om bagved? Der er ikke noget. Hjælp, jeg sidder fast. Jeg kan lave rullefald igennem det. Haha, tag den. Okay. Gold kan vi ikke lave. Steel, iron. Kun lave én iron. Nå, okay.
Okay. Det må godt snart blive lyst. Se, hvad kan vi craft her? Jeg siger glas. Der var nogle ting, vi skulle lave. Jeg kan ikke huske, hvad vores missioner de var. Hvis de også når et level. Okay, lad os se herovre nu. Okay, så lilla, hvis vi starter nede fra. Lilla, det må være den her. Okay, og så er den næste, den er blå. Den er herovre. Lad os prøve at gå og nakke den blå, så hvad der så sker. Okay, så skal vi have en grøn. Har vi en grøn? Jeg tror, den her er grøn. Så skal vi have en gul. Og så måske en orange. Og så en rød. Nope. Måske den anden vej. Så vi skal have rød, orange, grøn. Den er hernede. Blå. Lilla. Jeg glemte den gule. Nope. Okay. Jeg kan ikke slås med den der, men jeg tror, det er et eller andet i den retning. Det er mit gæt. Jeg fangede et eller andet. Vi skal have noget mere af det der. Så jeg tror, vi bliver nødt til at level op. Faktisk. Og så, når vi har levelet op, så kan vi gøre sådan, så der er mere weed, der spawner. Det tror jeg, jeg skal gøre. Energy is low. Åh, det kan være, jeg ikke har noget mad nu. Oh, jeg har noget af det her. Okay, kan jeg spise? Jeg kan spise seaweed. Det er ikke, jeg ved ikke, om jeg skulle have gjort det. Jeg ved ikke, hvad det her poop det er. Hvad skal jeg bruge det til? Iron ore. Vi har godt nok meget jelly. Og det er en god ting, tror jeg. Jeg tror, jeg sidder fast i eller andet. Det kan være, vi kan bygge noget. Hvad er det her over gear? Vi har ikke noget feeds. Own 5 lands. Nå, okay. Jamen, det kunne selvfølgelig være, at vi skulle købe noget mere land. Det kan også være, at jeg bare skulle grind lidt her. Og så bare fjerne alting og se, hvad der dukker op. Det ved jeg ikke. Ja. Hvad skulle vi ellers? Så er der build, farming, fish trap, det har vi gjort. Og en bridge, det har vi lavet. Industrial, der har vi lavet alle de her ting. Ikone. Vault, steel og brick. Hvordan laver vi steel og et lighthouse? Glass, steel og brick. Hvordan laver vi steel? Nej, du har ikke hjælp. Nu kommer jeg for langt ind i en menu. Steel, det kræver gold og iron og coal. Så jeg skal have gold, iron og coal. Okay. Så det vil jeg se, om jeg kan rette rundt og finde lidt, så vi kan få lavet noget af det der steel der. Jeg kan ikke komme igennem der. Jeg tror, fordi jeg ikke falder alle træerne hele tiden, så overtager de ligesom det hele her. Og det der er noget? Nej, det er det ikke. Okay. Jeg tror, jeg vil fælde nogle træer et stykke tid her. Okay. Jeg har lige spillet et stykke tid her uden at snakke. Jeg ved ikke, om jeg er fast forward det, eller hvad jeg gør. Det må jeg finde ud af, når jeg redigerer den her video bagefter. Men nu har jeg skaffet en masse ting. Inventory is full, det er okay. Der er sådan en ting herovre. En pig cow. Jeg ved ikke helt, hvad den hedder, men den hedder eller andet weird. Nu har vi fået noget hide, og ja, vi har selvfølgelig alt for mange ting, som så vanligt. Men nu kan vi... Jeg har levelet op 2 gange. Så hvis vi nu gør, at unlock steel, unlock glass, den har jeg da allerede, har jeg ikke? Jo. Løn. Det ved jeg ikke, om jeg har. Vi skulle have noget til at spawne noget oftere. Hvad var det? Foraging. Cotton spawn, wheat og beets. Jeg tror, vi bliver nødt til at tage den her, fordi vi får brug for det der cotton der. Og hvad har vi ellers? Woodcutting. Hvad er det her Brilliance XP? Jamen, det kan vi da godt prøve. Det kan være, vi leveler op hurtigere. Sådan. Gå ud herindefra. Og så se. Nu burde der spawne mere cotton, så vi burde kunne lave nogle flere tasker, håber jeg. Fordi mit inventory er godt nok fyldt hele tiden. Så. Ja. Jeg så dig godt. Så hop på mig, din bølle. Det skal du lade være med.
Okay. Jeg kan ikke samle alle de her ting op hele tiden, fordi jeg, mit inventory er konstant fyldt. Hvad med den der poop der? Det er noget med, jeg ved, at man skal bruge den senere, det er jeg ret sikker på. Jeg kan ikke forestille mig, at der er noget her, man ikke skal bruge. Men jeg ved ikke lige. Og en emerald. Og så måske, jeg ved ikke, om jeg kan sælge de her ting, eller hvad der er noget mere sand der. Det er måske en god ting. Der kommer en masse mad nu, så det er godt. De er hurtige at fjerne. Okay, så er inventoryet fyldt for en gang skyld. Thread. Okay. Og så skulle vi også... jeg skal lige se, om jeg kan samle det der thread op. Det kan jeg ikke. Leather. Hide. Jeg skal bruge 2 thread. Medium backpack. Skal vi have mere thread? Og thread. Vi skal bruge thread til alting, men jeg har ikke plads i mit inventory. Hvor meget kul har vi? Jeg har 113 wood. Hvordan siger jeg select half? Så control and max. Jeg ved ikke, hvad man siger. Se, igen, der er der en hernede. Og det er ikke... Control, det er max. Jeg ved ikke, hvad halvdelen det er. Så hvis jeg nu går ud igen. Jeg kan bare holde den nede, okay. Lad os lave nogle af dem der. Bare så vores maskiner laver et eller andet, mens vi er i gang her. Iron ingots. Okay, så var noget mere det der. Hvad vil jeg lave herovre? Coin. Jeg tror nok, at vi skal bruge alt det her guld til nogle andre ting, men det kan være, at vi skal købe noget mere land. Det kan være, at der kommer nogle løsninger, vi kan bruge sig. Fordi det er første gang, jeg spiller spil, så ved jeg ikke helt, hvad jeg skal gøre og sådan noget. Så det er bare, at jeg gætter mig lidt frem. Så fandt jeg en topaz mere. Jeg ved, hvad jeg skal bruge det der til. Undskyld, jeg tror måske, det vi får brug for at lave snart, det er en eller anden form for... Og der er en cowpig dernede, okay. En eller anden form for vault, hvor vi kan putte vores ting i en kiste. Det ville være cool. Prøv at se, om jeg ikke kan få det. Vi skal også over til ham her, E, så er der en gamer XP. Og med den nye skill der, der burde vi få mere XP. Okay, hvad har vi nu? Vi har en masse blomster, men vi har en masse wood og jern. Brick, prøv lige se, hvor meget stone vi har. Kan jeg spise noget? Jeg har ikke noget mad her. Nej. Ja, ja, det er den inventory, jeg har fået. Det ved jeg godt. Hov, der er en af de her gutter her. Hold op. Au. Han angreb mig. Det er bølle. Hvad har jeg nogensinde gjort dig udover, hvis jeg smadrer dig med min hakke? Inventory er fuld igen. Der er flere penge. Og der er noget, vi har fanget. Der er en mere XP-dems herovre. Nej, jeg skal ikke. Okay. Det kan være, vi kan komme af med nogen af... Archaeology, det kan være, vi skal have med nogle af stenene herovre. Er det her, jeg skal putte de her ind i? Hvad vil den gerne have, jeg putter herind? Jeg prøver bare at klikke på dem alle sammen. Det er ikke noget af det der. Jeg ved ikke, hvad de her ting der er. Alchemy. Og vi har ikke lavet nogle potions endnu. Cooking. Der skal vi have cooked food, så det kan vi nok lave på et tidspunkt. Trapping. Hvad har vi her? Nå, det er ting, vi skal fange de der glas. Okay. Foraging. Vi kan ikke give... Og vi kan give dem der. Og vi kan give nogle blomster. Og det der har vi ikke for meget af endnu. Vi har heller ikke for meget af alle de der ting. Farming. Der kan vi give... Vi har ikke fået weed endnu. Æg har vi givet. Og beetroot har vi ikke. Og appelsiner, vi har... Vi har de der, men dem kan vi ikke aflevere her. Mining. Det kan være, vi kan komme af med stenene her. Ja, okay. Lad os prøve at se, hvis vi giver dem alle sammen. Får vi så et eller andet? Tror jeg, hvad tror I? Den sagde plonk. Hvad det betyder, det ved jeg ikke. Og kul kan vi give den. Så kan vi fælde noget mere træ. Og vi skal også give jern og guld og... Åh, det er her, vi skal give dem her. Okay, men jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge dem til endnu. Så nu giver jeg dem bare herinde. Fordi de fylder i mit inventory. Det kan være, det er penge, jeg skal bruge til et eller andet. Det ved jeg ikke. Men for nu, der fylder de i mit inventory. Og det irriterer mig. Building. Hvad er det herovre? Og det er alle de her ting. Læder og... Ja, okay. Det skal vi ikke have med mere. Hej med dig, mand. Lad os lige gå ud igen. Jeg tror nok, jeg synes nok, der stod... Nej! Det er et klassisk problem i de her spil her. Det er, hvor der er to ting lige ved siden af hinanden, når du skal bruge den samme knap til at aktivere dem. Kan jeg ikke? Ikke? Det er dig, jeg vil aktivere. Sådan. XP'ene. Tak. Og så... Au! Bølle. Ja, til dig selv.
Undskyld, det gik ud over jeres ører. Jeg synes, han lavede en sjov lyd. Okay, giv mig det her. Og der er noget mere af de her. Sådan. Spis alle tingene. Der er noget meget tilfredsstillende ved at gå og hakke ting og samle tingene op og sådan noget. Det kender I måske, hvis I har spillet nogle tilsvarende spil engang. Det er det samme som i Minecraft. Det er også enormt tilfredsstillende at mine og finde alle de ting, du mangler og sådan noget. Det synes jeg i hvert fald. Jeg kan godt lide sådan nogle spil her. Der er en af de der ildfluer, dem skal vi ikke bruge. Vi skal bruge mere sand. Hvordan må vi tror, vi vil få sand? Der var en bedre af de der... cotton, vi skal bruge, tror jeg nok. Tag dem hernede. Der er mere af det hernede. Nice. Fordi vi skal bruge alt det her cotton til at lave en hel masse string. Tag blomsterne, når vi ser dem. De tager en spawnplads. Jeg tror, de tager en spawnplads. Og det her med, at der skal være plads på øen til at tænke spawn, det tror jeg er meget vigtigt. Hvad er det der? Er det noget, jeg kan mine? Jeg tror, det er pynt. Okay. Så vi kan lave noget mere cotton eller thread her. Vi kan lave 6 af dem. Nice. Og hvad med den her? Vi skulle lave steel, og der skal jeg have gold ingot. Det vil sige, at jeg skal craft dem her, så skal jeg lade være med at lave dem om til... Skal jeg lade være med at lave dem om til penge? Sådan. Så skal vi lige op og nakkificere ham her, så han falder død om af det. Der er også nogle ting hernede. Jeg ved altså ikke, hvor lange de her afsnit de bliver. Jeg timer det ikke. Jeg har ikke sådan en ur, der ligger. Jeg spiller ind, så jeg synes, nu må der være gået cirka 20-25 minutter. Jeg så dig godt. I should eat. Ja, ja. Du skal først nakke ham der. Jeg skal spise dem her. Fint, hvorfor ikke? Så der er mere af det der, vi skal bruge. Og fordi vi har taget den skill, så spawner de oftere nu, de der fibers der. Det er godt. Hvad har vi her? Hvad har vi noget mad? Og nogle af de her ting. Og jern. Vi skulle have guld, fordi vi skulle lave guld om til stål. Vi skal se, om vi kan skaffe noget. Nu fik jeg en emerald. Hvad er så, jeg skal bruge den til? Okay. Åh, der er mere. Der. Giv mig det der. Nice, tak. Inventory er full igen. Laver mere af det der. Og jeg kan ikke engang samle guld op, kunne jeg? Oh, steel. 2 kan jeg lave. Det er ikke mange, men det er bedre end ikke at have noget af dem. Åh, jeg kan fange den ting. Åh, oh, nej, det var ikke det, jeg ville. Den der E. Inventory is full. En fisk. Hvad mangler vi? Åh, vi har en af de der topaz og de der ting igen. Der er mere guld, det skal vi bruge. Jeg så da godt. Og en høne, hvad skal vi bruge hønen til? Åh, det var til æggene. Åh, ups. Sorry, høne. Jeg skal lige... Åh! Level 11. Nice. Giv mig en blomst. Ja, ja, jeg ved godt, dit inventory er fuld. Jeg skal nok gå ind og læse det af. Slap nu af, din brokhoved. Det var ikke herinde, vi skulle. Det var den her mining. Aha! Se, sand. Vi kunne komme af med den der. Den der. Og hvad kan vi ellers mere komme af med? Hvad er det der? Det er glas, det skal vi nok gemme. Så mange forskellige ting. Blomsterne kan vi sikkert også komme af med. Er det farming? Nej, det var det ikke. Det er foraging, er det ikke? Jo. Blomster. Farvel med dig. Pling. Jeg ved ikke, hvad det gør, når vi plinger ind af det. Hey, man kan se den der. Ah, okay, det er derfor. Og jeg kan se, at jeg har afleveret sten og... Okay, cool nok. Det vidste jeg ikke. Det er godt at se. Der er en høn mere. Hvad skal det være med at nakke den her gang? I have 100 jelly in my... Nå, det er jo en achievement. Det var fantastisk. Jeg stod lige og manglede. Hvad er der nu i vejen? Hvad har han nu samlet op? Spis en seaweed. En bøf, måske. Hov, jeg skal level op. Skill. Hvad for en skill skal vi have? Jeg har fået wall hack. Optics. Unlocked lighthouses. Den har vi taget. Hvordan kan jeg lære den igen? Det kan jeg heller ikke. Storage. Vaults. Vi skal se, om vi kan finde ud af at lave en vault. Combat. Unlock sword, increase dodge chance. Jeg tror ikke, vi har brug for slås endnu. Architecture, treasury, banking. Trade. Ja, jeg tror, vi er nødt til, så vi kan trade nogle af alle de her ting væk, vi har. Jeg render rundt med alt for mange ting i min lomme. Okay, så skal vi se, hvordan vi laver en vault. Hvordan tror jeg, man laver en vault? Det ved jeg ikke. Du der, samle op. Okay.
Skal vi nu lave den her? Nej, jeg tror, vi skal lave noget. Hvis vi skal bygge noget, så skal vi nok bygge det herover. En bottle. Der mangler vi stadigvæk glas. Det vil sige, at jeg skal smelte sand. Havde jeg ikke noget sand, jeg kan smelte? Glas. Jeg mangler 4 sand. Ja, okay, det duer ikke. Hvordan må vi lave en vault? Oh, det kan være, vi skal gøre med den her. Kan vi sige build industrial vault? Vi skal bruge bricks. Okay, vi skal lave flere bricks. Det ved jeg, hvordan man gør. Oh, en. Jeg lavede en. Det var ikke meningen. Brick. Nå, vi laver en mere herovre også. Så kan vi prøve at lave en vault og se, hvordan den gør. Det var en ting. Thank you. Okay, så kan vi sige build. Farming. Nej. En vault. Jeg ved ikke, hvordan den skal være. Den kan vi stille der. Okay, hvad gør den så? Betyder så, at jeg kan putte mine ting derovre i. Og højre klik. Okay, den anden dernede, det er højre klik. Okay. Så det der, vi har meget af. Det er noget, vi samler op igen med det samme, selvfølgelig. Så vi har en sand, det er ikke nok. Jern, kul, glas. Vi kan spise dem der. Thread skal vi bruge. Læder, hide. Okay, okay. Nå, jeg tror, jeg vil stoppe her for i dag. Men nu vil der få en vault i hvert fald. Det var da fremskridt. Yep. Ja, det vil jeg gøre for nu. Undskyld, høne. Jeg skal bruge noget mad. Om, en fisk og en høne. Det kan jeg ikke, fordi jeg er mæt. Godt. Jeg stopper for nu. Hvordan er det nu? Så sådan her, og så den der, og så hernede. Yes, sådan. Så det var for i dag. Tak fordi du kiggede med. Pas på dig selv. Hej hej.